肯定的。肯定的。要不要超凡修炼的靠不适应的。
sted med Chris, hvor vi går ned og spiser sådan kinesisk, og han når at drikke fire fad ud, ja, samtidig med, at han spiser 10 tallerkener mad. Altså. Det oplevede jeg til Presidents Club også. Bare gerne være sådan, jeg når at drikke en, så han drikker to eller tre. Altså.